Thomas Tinggaard, velkommen tilbage. Ligesom spillerne, der har du ligesom også været på pause. Og ja, første dag i dag, du har så ikke skulle løbe bit-test, men har du glædt dig til at komme i gang igen? Ja, det har jeg helt sikkert. Det har været længe undervejs jo. Det er noget, vi har gået og set frem til længe, så altså, det var en fornøjelse at komme ud på banen og komme ud og se det grønne græs igen og se spillerne igen, og ja, det har vi virkelig set frem til. Hvad har du fået den her pause til at gå med? Jamen, jeg har fået lavet lidt fodboldanalyse, fået læst op på nogle ting, jeg gerne vil, og så har min have aldrig set skarpere ud, end den gør i øjeblikket. Fornøjelse. Du har også, du overvejede jo også BIP-testen i dag, og så havde vi jo lidt løst spil efterfølgende. Hvad kan du konkludere ud fra det? Jamen nu skal vi lige have talt om, nu er vi også to grupper, så jeg kender faktisk ikke resultaterne fra den anden gruppe endnu, men umiddelbart var det bedre, end jeg måske havde frygtet. Man ved jo ikke, når spilleren har været hjemme i så lang tid, hvordan ser det ud, har de holdt sig i gang, men min umiddelbare indtryk er, at det faktisk var positivt. Og så har vi jo fået at vide det her med, at jamen, vi skal i gang med at træne igen, og vi skal også til at spille kamp igen. Og så alligevel så er der et lille arbejde bare med, ja, skal vi egentlig det? Er der noget, I frygter, eller er I sådan rimelig sikre i, at vi skal i gang? Ej, jeg kan ikke sige, at vi er rimelig sikre, det tør jeg ikke, men det er heller ikke sådan, jeg går og frygter noget. Altså, jeg føler den tipper imod, at vi skal i gang igen. Det er jo det, vi arbejder hen imod, og det er det, vi håber på. Tak for det, Tinggaard.